guys, mig og min ven, jeg skal kaste den her vandting ned. Og min ven, hun er hernede. Sig lige hej til kameraet. Okay, jeg kaster den ned nu. Er du klar? 3, 2, 1. Jeg prøver at kaste en til bagefter. Skal vi det? Jeg kaster en bagefter. Hej! Nu skal jeg kaste 2. Sig lige hej til min ven. Okay, jeg begynder. 1 med 3, 2, 1. Så kaster jeg 3. 3, 2, 1. Fuck, det var vildt. Jeg går ned og henter den nu. Hej. Så guys, Birne hun sidder i vinduet, og jeg skal rode det her op. Så er de fjernet. Bye bye.